Vordingborgmessen her, der handler om rigtig mange ting, og især om livsstil. Mit navn er Ida Sager Madsen, og jeg har i år fået æren af at byde velkommen her til messen, og jeg sidder i kommunalbestyrelsen i Vordingborg Kommune på Venstre. Hvor er det glædeligt at se og høre på Jørgens Garde her ved indvielsen. Det er en tradition, I kommer. Det sætter vi pris på, og I er sandelig et fyrtårn for Vordingborg Kommune. I over 10 år har du, Eva Petersen, stået for den her messe. Hvad er det her sted, du har fået til, at mennesker mødes? Du samler os om noget. Og faktisk så tæller messen med som en af de events, der er med til at sætte Vordingborg på landkortet. Og alle kan være med, for har jo gratis adgang. Eva, du er en ildsjæl, og det er ikke svært at regne ud, at du bruger rigtig mange timer i planlægningen. Og jeg kan også regne ud, at der kommer over 10.000 over de her 2 dage. Det er altså flot. Jeg har været herinde før, så jeg ved, der er meget at se på. Man kan se om spisevaner, påklædning, boligindretning, fritidsinteresser, rejser, forsikring og meget mere. Og jeg skal selvfølgelig også selv ind og se det i år, for jeg er også nysgerrig. Der er helt sikkert noget for enhver smag, og der er nye oplevelser for hver tredje meter. Og der er også noget for enhver pengepung. Messen, den er et rigtig godt billede på, hvad der rører sig her i kommunen. I øjeblikket, der kan vi glæde os over, at til sommer, der indviger vi vores nye borgercenter. Der skal det nemlig være færdigt. Vi kan også være stolte af vores nye svømmehal, DGI-huset. Det er det eneste DGI-hus, der er i vores område. Og på 3 måneder har der allerede været 25.000. Det er rigtig flot. 6. april sidste år, der blev Vordingborg Kommune verdenskendt, fordi der var en silo ned i vores bibliotek og kulturhus. Nu er det endelig genopbygget, og der er blevet sat det hele på plads dernede. Byggeriet af Storstrømsbroen, det er i gang. Der hersker optimisme i vores område. Og den kan vi jo køre over i 2022. Der er faktisk heller ikke ret længe til. Vordingborg Havn er også i gang med udvidelser. Og det er da heller ikke så tosset. Arbejdspladser. Der sker rigtig meget her. Vi er i en optimistisk tid, som faktisk ikke er set i vores område i rigtig, rigtig mange år. Og nu er der også sat gang i vores erhvervsområde ude ved afkørslen ved Stensved. Og så mere gang i hjulene, det giver mindre arbejdsløshed. Og det smitter af på vores lyst til at købe noget nyt. Og så skal vi da på messe og se på livsstil. Og forresten så passer livsstil rigtig godt sammen med vores hashtag Storbyens smukkeste og sundeste forhave. Det er nemlig vores mål her i kommunen. Jeg vil gerne takke Eva Petersen for at lægge energi i den her event. Den er med til at give vinterferien indhold, nu hvor udeaktiviteterne de ligger stille. Den er også et godt bidrag til alle os, som ikke rejser på vinterferie, men bliver herhjemme. Foreningslivet, nemlig spejderne, har en stor plads i mit hjerte, og dem har Eva også fået inddraget. I 2 dage i træk kan vi komme og fornøje os, opleve en masse, netværke, udveksle meninger og tale om fremtiden for vores område. Jeg vil takke for ordet og håber, at alle får et par gode dage, og så vil jeg erklære messen for åben. Og der er noget med en saks. Værsgo.
Thank you.